Hej Sofia, skal vi ikke tage bilen og så køre ned til Ringsted og handle lidt? Kunne det ikke være sjovt at skete lidt? Hvad? Skal vi ikke tage ned til Ringsted? Ja. Ja, for du har fået tøj på. Ja. I stedet for Netto, så kunne vi køre ned til Ringsted. Skal vi det? Kan du se sur ud? Kan du se charmerende ud med øjnene? Nå. Nej, Sofia. Finder jeg lige Amalie. Hvor nu er Amalie? Ja. Det er ikke sådan at gå hjem med to børn og lige komme ud af døren. Og det er ikke så nemt altid. Amalie? Hvor er du? Står du under tøjet? Jeg sad lige herinde. Amalie, din charmtrol. Hvordan finder jeg lige nøglerne her? Kom. Så tror jeg, vi går ud med jer to tvillingepiger, var? I ligner tvillinger? Mhm. Men det er I ikke, vel? Nej. Der er to år imellem. Ja. Og se flyttekasser igen. Ja. Lidt mærkeligt med flyttekasser igen, men sådan er det. Er du klar, Sofia? Klarer du den? Kom, Sofia. Skal jeg lige læse op? Hov. Jeg skal lige læse op på den anden side. Hey. Så. Dejlig vejr i dag. Det er slet ikke sikkert, man skal have jakke på. Hva? Det er slet ikke sikkert, at I skulle have jakker på. Ej, det blæser lidt. Hvad laver I? Hvad laver I to? Plukker I bladene? Hva? Hvad skal vi købe i Ringsted, Maja? Hvad synes du, vi skal købe? Det ved jeg ikke. Hvad skal vi købe, Sofia? Det ved jeg ikke. Ved du ikke? Det ved jeg heller ikke. Skal vi spørge, om I kan, skal vi købe en bolle til? Ja. Ja. Og så skal vi i H&M. Mor elsker at handle tøj i H&M, ikke? Skal vi ikke i H&M? Jo. Jo. Så kom, Sofia. Lille, lille. Så starter jeg med dig, Sofia. Kom ind i bilen. Det var godt. Hej, hej.